Munkebo. Ja, det kan jeg da godt prøve at tage den. Og ja, I spørger rigtig meget og længe nogen af jer, men det er svært at nå dem alle sammen. Men jeg har lavet en lang liste, og I kommer på jer, som skriver. Det er helt sikkert, hvis ikke jeg har taget byen før. Men i Munkeby, der lørdag den 10. april 1954 om aftenen, stod den 60-årige gårdejer Hans Martin Edvardsen og pumpede vand på gårdspladsen i Munkebo ved Kerteminde. Familiens 30-årige søn, Ejler Edvardsen, var bevæbnet med et skarpladt jagtgevær. Han sneg sig ind på faderen bagfra og affyrede geværet på klods hold, hvorved Hans Martin Edvardsen blev ramt i baghovedet. Faderen faldt om på gårdspladsen og var dræbt på stedet. Sønnen led af ungdomssløvsind, og det er simpelthen et gammelt udtryk for en form for sindssygdom. Og han havde gennem en længere tid oparbejdet et had til hans far. Ejler Edvardsen blev omgående anholdt og sigtet for drab. Han blev efter et grundlovsforhør overført til Middelfarts sindssygehospital. Det hed det altså dengang. I dag hedder det jo et psykiatrisk sygehus. Tirsdag den 14. september 1954 ved nævningeting i retten Kerteminde blev Ejler Edvardsen dømt til anbringelse på et sindssygehospital. Og så kan jeg vist lige nå en mere, og der springer vi altså lidt frem i tiden til tirsdag den 15. april 2008. Kort før klokken 4 blev den 27-årige Johnny Lindvid Hansen fra Anne Asnes stukket ned med en kniv i en lejlighed på Solbakken i Munkebo ved Odense. Politiet blev alarmeret af en kvinde, som var til stede i lejligheden. Politiet ankom hurtigt til gerningsstedet, hvor betjentene fandt manden liggende i entréen med to dybe knivstik i brystkassen. Både den 32-årige kvinde og hendes 45-årige mand, Nick Blackmore, som var til stede i lejligheden, blev anholdt. Den hårdt sårede Johnny Lindvid Hansen blev kørt til Odense Universitetshospital, hvor lægerne kæmpede for hans liv på operationsbordet, men kl. 7.30 døde han af sine kvæstelser. Ved et grundlovsforhør tirsdag den 5. april 2008 valgte dommeren at varetægtsfængsle den 45-årige Nick Blackmore i 4 uger. Her erklærede han sig uskyldig, da han intet kunne huske om drabet. Onsdag den 15. februar 2009 ved nævningeting i retten i Odense blev den nu 46-årige Nick Blackmore idømt 12 års fængsel for drabet på Johnny Lindvid Hansen. Han ankede omgående dommen. Så ja, der var faktisk også en lille bitte smule om Munkebo at finde, og jeg håber, at du har nydt de to historier, jeg havde til dig. Og jer andre selvfølgelig.